det her det er Breaking News. I aften der vil vi sætte stor fokus på hashhandel på Christiania, fordi det bliver mere og mere markant. Derfor har vi sendt vores reporter, Sofie Støvning, ud og snakke med Habibi, som er hashsælger på Christiania. Hej, jeg er reporter Sofie Støvning, og jeg vil gerne stille nogle spørgsmål. Ja. Hvor nemt er det at sælge hash? Det er virkelig nemt på staden, fordi det er blevet gjort meget frit. Og på staden, der alle folk, der bor der, de accepterer virkelig, at man sælger. Men du skal bo på staden, for du må have en båd og sælge på Pusher Street. Men det er også sammengjort, at du må ikke sælge hårdstoffer. Det er kun hash, du må sælge. Og andre. Hvad må man ikke sælge mere? Du må ikke sælge heroin, narkotika og alle hårdstoffer. Og coke og alt det der? Ja, præcis. Det er virkelig et meget trygt samfund, fordi at du må sælge hamprodukter og intet andet. Ja, hvad så med hensyn til politi og sådan noget? Er der meget af det? Altså siden den store rydning i 2004, så har der været en retssag en gang om ugen. Og ofte så kan vi christianitter gerne ringe til politiet og bede dem om at komme. For eksempel hvis der er noget, der går over gevind, altså som salget af hamprodukter. Hvis det nu går over gevind, så ringer vi gerne til politiet og beder dem om at sætte en stopper. Men som regel er der bare razziaer de en gang om ugen. Hvad bliver I så taget for det, eller kommer de bare og kigger? Altså hvis du for eksempel har 1 gram i lommen, så får du selvfølgelig en bøde. Men hvis du har op til flere gram, så får du fængselstid for det. Ja, så det er mere at kende sine ting? Det er ved at være de rigtige steder på de rigtige tidspunkter. Ja, det er orden. Tak for det. Som du ser, så var det rigtig nemt for Habibi at sælge hash på Christiania, og han er kun en af de mange hashsælgere. Så nu vil vi se en christianist holdning til hash. Der sidder en mand herhenne, vi kan lige spørge ham. Hej. Dags. Vi kommer fra Breaking News, er det okay, at vi lige stiller nogle spørgsmål? Det er helt i orden. Jeg hedder Sofie Støvning. Jeg er reporter. Jo, her er Rasmus. Er det okay, at vi lige stiller et par spørgsmål? Det er helt fint. Godt. Hvordan har du det med hashhandlen her på Christiania? Altså nu er jeg født og opvokset her på Christiania, og det har været der altid, og det har aldrig gået ud over mig eller straffet mig på nogen som helst måde. Eller det har heller aldrig gjort, så jeg har haft lyst til det, fordi at der er en politirazzia en gang om ugen, og de kontrollerer sådan handlen af hash ret meget. Altså det er ikke det store, og det har sådan været der altid, så jeg er ret jeg har det fint med det foregår. Nå, men går det ikke ud over dig på nogen måde, eller noget? Nej, altså selvfølgelig, det bliver nødt til at gå ud over nogen. Altså, fordi at det jeg mener, at hashhandlen, det er de penge pusherne de tjener, det er deres egen til at gøre med, hvad de vil. Christianitter og Christianias Mørkensråd, de tager ikke penge, for de tager ikke told eller skat eller noget som helst for det. Så det er deres til at gøre med, hvad de vil. Jo, men tak for det. Det var slet.